Okay, så vi er på vej ind til Deep Dark, hvor vi døde lige før. Som du så i episode 1. Lad mig se, hvad er det? Vent. Det går ikke væk. Fuck det. Spawner den der warden egentlig, eller er vi bare købt? Det er muligt, at jeg får lige en væg en fucking crazy. Okay? Nej. Du kan ikke mine det der obsidian til den her enchanting table. Alt. Jeg har fucking noget træ. Hvad er det, jeg har hørt? Prøv at se, jeg har pale oak pale, dark oak og cherry. Og det bliver nødt til at logge den. Hvor skal du hen? Jeg skal op og se, om der er diamonds. Vent. Jeg tror, man kan 2 jern, så kan jeg lave min anvin. Har du fyldt jern? Ja. Bad du mig om jern, hvis du havde jern? Husk. Jeg vil gerne have en engel. Er du okay? Jeg skal bare... Det er for det clip farm. En kalmasur! Tak for at give mig nogle clips. Nu kan jeg clip farm og tjene penge på eBay. eBay. Jeg har holdt mit liv. Ja, min store skal holde lille. Men der ligger også masser af løver. Godt, nu har jeg en diamond hoe. Det ligger. Ne? Nej. Hvad er det? Det er så ikke min ferie. Altså, ja. Der er en chest her. Der var en hoe. Hvad var der på det der bøger? Swift Sneak 1 og Swift Sneak 2. Nej, 2 lige foran mig. Nu spawner jeg bare en bruger den. I'm at that point. Jeg får da også en fedt. Min er ikke spændende. Did you just steal my hoe? Enchanted gold nether. Sig mors. Mors. Nej, det var jeg. Damn, hvad fik du i bogen? Bare plot 2. Sig mors. Mors. Ja, det er derfor skal man passe lidt på, når man lige der spørger. Hvad er det der?